Ja, hej. Uh, Mit navn det er Milene og jeg er digital designer. Jeg har designet og bygget hjemmesider i WordPress siden 2012. Oprindeligt da jeg er uddannet bibliotekar uh, og har efterfølgende taget en kandidat herude fra IT Universitetet, så det er sådan meget familiært for mig at være tilbage her i dag. Uh, jeg startede på softwareudvikling herude, men skiftede efter et års tid til til design og kommunikation, fordi jeg fandt ud af, at det var designvejen, jeg gerne vil gå. Og øh, når jeg designer og bygger hjemmesider, så gør jeg det i mit firma Digital Tales. Og øh, det er sådan her, min øh, hjemmeside ser ud lige nu. Det er mit øh, eksperimentarium også. Det er her, jeg prøver forskellige ting af, øh, når jeg får ny inspiration til at skifte skrifttyperne på mit site eller ja, integrere sådan noget som en nyhedsbrev sign-up form. Så hvis I går ind på den her side om for eksempel en måneds tid, så kan være den ser fuldstændig anderledes ud. Det er her jeg afprøver forskellige teknikker og leger. Udover Digital Tales, så har jeg også en webshop, som hedder Viola Brun, og her sælger jeg mine illustrationer, som jeg først tegner i hånden og herefter jeg arbejder digitalt, enten i Photoshop eller Illustrator. Og øh, det her, det er en øh, Shopify-løsning. Så øh, jeg ved ikke rigtig, hvorfor valget lige faldt på Shopify, når nu jeg selv arbejder i WordPress. Men jeg havde bare lyst til at prøve det af og, og lege lidt med det. Øh, det kan være, jeg laver det om på et tidspunkt også til en WooCommerce. Det må tiden vise. Øh, I det her oplæg, der vil jeg øh, hvad hedder det, dele ud af øh, mine værktøjer. Og jeg vil prøve at beskrive min arbejdsproces øh, og min designproces, øhm, ja, og så dele de ting, som jeg har fundet ud af fungerer for mig. Og vi har jo alle sammen hver især vores måde at arbejde med WordPress på. Øhm, og det, jeg personligt synes er mest lærerigt, det er ligesom at høre andres erfaringer. Fordi vi sidder jo ligesom rundt omkring i hver vores verden, og vi har hver vores måde at gøre tingene på. Så hvad hedder det Jeg synes det er rigtig vigtigt At vi synliggør de her ting Når vi er sammen på sådan en workcamp Som vi er i dag Ja og så vil jeg sige at Det her det er bare min måde at gøre tingene på Og hvis nu I ser noget som I synes Der er uhensigtsmæssigt Eller hvis I, I har et godt råd til mig sådan Så vil jeg virkelig gerne høre det Fordi at det, det er ligesom første gang Jeg også prøver at sætte ord på min egen proces Og der er sikkert noget jeg godt kan gøre bedre Eller på en eller anden måde effektivisere og så vil jeg lige sige, at altså, hvis jeg, hvis jeg sådan taler lidt sjovt, altså ud over min dialekt, så er det fordi, at hvad hedder det, jeg er så altså blevet for, rigtig forkølet. Så øh, jeg håber, at I kan bære, bære over med den her sådan lidt grøde stemme. Øh, ja, øh, Jeg er jo kun mig selv i mit firma, så jeg har rigtig mange forskellige hatte på. Øh, så spørgsmålet er: Hvor, hvor starter man sådan en proces henne i forhold til at uh, designe og bygge en hjemmeside. Øh, det er jo sådan svært at sige, hvornår den ene proces starter og den anden tager over, fordi for mig er det meget sådan, de foregår meget sideløbende både selve designprocessen og også selve det her tekniske setup af WordPress. Og hvis nu jeg havde været i bureau, så havde jeg jo haft afdelingen dedikeret til alle de her processer, men det har jeg så altså ikke. Så hvad hedder det? Jeg skal jo ligesom starte et sted. Og typisk så starter jeg jo med det her helt blanke dokument i i Photoshop. Og det er jo noget af det mest intimiderende for mig, fordi det skal jo ligesom fyldes ud med noget, der aldrig har været i verden før. En eller anden form for visuel identitet. Så typisk det, der sker, det er, at jeg sætter mig ned foran en computer. Og øh, så begynder jeg sådan at tænke, at jeg mangler nogle kulepinde. Og hvad hedder det? Det kan ikke rigtig lade sig gøre for mig at komme videre, før øh, at, øh, jeg har været ned og købe de her kulepinde. Øh, det kan også være, at opvasken lige øh, skulle tages, eller man måske skulle redde sengen. Øh, så det er lidt de her øh, overspringshandlinger, der ligesom øh, sådan kommer først. Og, øh, Altså, jeg fakturerer jo ikke mine kunder øh, for den her overspringshandling, men hvad hedder det? Egentlig tænker jeg, at jeg måske burde gøre det, fordi måske er ordet overspringshandling også et forkert ord, fordi det har sådan lidt negativ klang. Måske er det her mere en slags øh, øh, opvarmning til, til den her øh, proces, det er at, at, at designe og bygge en hjemmeside. Fordi det er ligesom øh, på det her stadie, at jeg øh, ligesom inde i mig selv får legnet alting op, og jeg forbereder mig sådan mentalt på at gå i gang. Øh, og det kan jo lyde enormt abstrakt, men det er altså sådan, det er for mig. Altså jeg skal lige have lidt tid til at gå og summe på tingene, inden jeg sådan kaster mig over øh, designprocessen. Øh, men det kan jo ikke blive ved med at gøre. Der skal jo ligesom øh, komme et eller andet produkt ud i den sidste ende. Så hvad hedder det? Jeg bruger det... Et, sådan et visuelt styringsredskab Som jeg kalder for et look and feel dokument Og det er der sikkert også eh, Andre der benytter sig af De kalder det sikkert noget andet Men jeg tænker at jeg lige vil vise jer eh, Hvordan sådan et look and feel det kan se ud Og nu er det altså ikke eh, En helt fuld skærm herinde i Photoshop men jeg håber at I kan danne jer et overblik over det alligevel Uh, et look and feel, det er sådan et helt indledende bud uh, over for kunden på, hvordan uh, hans eller hendes visuelle identitet kan se ud. Og det er bare et udgangspunkt, det er sådan, vi har noget at arbejde med, det er sådan, vi har et udgangspunkt til ligesom at sætte en dialog i gang, i gang om den her uh, visuelle identitet. Så typisk vil jeg først give et bud på uh, logo, uh, sådan helt rent, bare med sort skrift. Og så øh, logoet i sådan en variation, hvor vi har integreret et grafisk element og et bud på logoet i nogle andre nuancer, øh, og så med payoffen integreret også. Øh, så kan der komme en visualisering af hvordan logoet det så kan blive brugt på noget af det her billedmateriale, som min kunde har fået produceret til sit nye site. Et bud på en farveprofil, de forskellige skrifttyper, der kunne indgå i den visuelle identitet og hvordan de spiller sammen med billedmaterialet. Øh, bud på de her øh, byggeklodser, som jo skal inkorporeres på sitet i en eller anden form, f.eks. For sociale medieikoner eller en nyhedsbrev sign up form øh, Forskellige andre grafik øh, til brug på sitet. Øh, Teksturer og baggrunden. Og så øh, også, øh, hvis der er noget fra det nuværende site eller den nuværende visuelle identitet, som ligesom skal med over, og som vi ikke kan gøre så meget ved, øh, øh, bliver også integreret her for at se, hvordan det spiller sammen med det her øh, nye look and feel, der kommer til at være. Så har jeg altså ligesom øh, samlet alle de her elementer et centralt sted, og vi kan se, hvordan de spiller sammen, og vi har ligesom et udgangspunkt at, at snakke om herfra. Øhm, og typisk vil det være sådan, at vi ender et helt andet sted. Øhm, og det kan jeg ikke rigtig se, at der er noget galt i, fordi det vidner jo så meget om, at der har været en kreativ proces i gang, og vi er ligesom. Øh Landet et sted, hvor vi tænker, at nu, nu sidder den lige i skabet, og nu udtrykker øh, de her ting øh, fuldstændig det, som jeg gerne vil have, at mit brand skal, øh, skal udtrykke. Og jeg kan jo prøve at vise jer, hvordan det endelige resultat blev sådan, at øh, I kan se forskellen, når vi ligesom kan sammenholde det her look and feel med selve hjemmesiden. Så det var her, vi ligesom endte. Og som I kan se, så, så, så er der nogle væsentlige forskelle i kraft af, at, at det jo er blevet et meget mere blitz vil jeg karakterisere det som. at, at Det ikke er ikke blevet helt så, så, sådan, så, så skræbt, som, som det her ligger op til, i hvert fald ikke i forhold til farveprofil at vi har kørt over i noget meget mere sådan blidt og douche og meget mere øh, feminint. Også i kraft af, at vi har introduceret den her skrift, som er meget mere, mere svung og meget mere blød. Men alligevel, så øh, så har vi jo integreret sign up her, godt nok øh, med nogle andre farver end der er lagt op til her. Øh, men det er trods alt de samme øh, elementer, og det er nogenlunde den samme layout <tryk> Øhm, og hvad hedder det På det her tidspunkt øhm, så, så er siden jo færdig Og så bliver jeg jo bare glad for at se At, at vi ligesom er, er landet øh, Det her sted igennem Hele den her øh, kreative proces øhm, Og for mig der er øh, Det her looking feel Bare en rigtig god måde øh, At lande en visuel øh, identitet på Øhm, fordi at når vi arbejder i Look and Feel, så er vi stadigvæk på et ret abstrakt plan, fordi der er ikke noget, der er fastlagt som sådan nu. Men, øh, men vi har alligevel nogle håndgribelige elementer at tale ud fra. Øhm, nogle gange, så vælger jeg også, øh, efter vi ligesom har taget Look and Feel, at bygge en forside op i Photoshop som en mock-up, men... Øh, men altså efterhånden, som man har lavet hjemmesider nogle gange, så begynder jeg faktisk at have en ret god fornemmelse for, hvordan jeg kunne forestille mig, at siden skal bygges op. Så derfor er det tit, jeg springer det her led over med at lave en mock op i Photoshop først. Så jeg går faktisk direkte fra look and feel, fordi her er mange elementerne allerede. Og så begynder jeg at inkorporere dem direkte i WordPress med det samme. Men det er jo også meget et spørgsmål ja, om rutine. Og hvad hedder det? Nogle gange er det jo også sådan, at kunden overhovedet ikke har brug for at få sat en designproces i gang. Det er der måske ikke ressourcer til, eller det har hun, han eller hun bare slet ikke nogen interesse i. Kunden vil måske bare gerne have en hurtig turnaround på sådan en visitkort hjemmeside, og det skal jo så også kunne imødekomme. Og hvad hedder det? Jeg kan prøve at vise et eksempel på... Hvordan sådan en hjemmeside kan komme til at se ud Uden at der har været en decideret designproces øhm, Den her side det er for øhm, En øh, børnepsykolog Som hedder Trine Jule Damgaard og hun har lige startet sin egen øh, private praksis og hun havde øh, bare et behov for at få den her visitkort hjemmeside, øh, så hun fandt selv nogle billeder på iStock og øh, hun sendte teksten til mig og hvad hedder det så lavede vi en øh, ret hurtig turnaround på den her side så sådan kan processen også foregå, øh, men øh, men, men, det, der er i det for mig, nu har jeg jo hele den her, øh, ja, hele designprocessen, så nu har jeg jo så sideløbende også den, det tekniske setup, og det, der sådan set er ens for de her to øh, opgaver, det er jo, at for mig er den, det tekniske setup ikke anderledes på de her to sites grundlæggende. Altså, der er jo for, måske nogle ting på Rose site, som, hvad hedder det som er lidt mere komplekse, og der er måske lidt flere justeringer, men mit grund, grundlæggende lineup er det samme på de her to sizes. Altså jeg har et tema, jeg stort set altid kører med og benytter mig af, som jeg kender rigtig godt. Og jeg har sådan et bundlet af plugins, som jeg altid vil have installeret. Så der på den måde er der ikke sådan en væsensforskelle i det tekniske setup. Ja, Så nu vil jeg sådan bevæge mig lidt fra designprocessen over i hele det her tekniske lineup, jeg kører med. For der sker jo rigtig mange øh, forskellige ting i kulissen sideløbende med en designproces. Og her er det for mig lidt ligesom tv-køkken, hvor det er, at øh, vi ligesom øh, hvad hedder det finder ingredienserne frem, og vi finder redskaberne frem. Øh, og så det vi i det her tilfælde skal producere, det er et WordPress-site. Ja. Øh, du må jo gerne stille spørgsmål. Helt sikkert, ja. Nej, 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 Og hvad hedder det? Jeg vil også lige sige, hvad hedder det. Altså, det kommer, jeg, det kommer jeg ind på senere, hvordan jeg finder frem til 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 hvordan den visuelle identitet skal være. Men det kommer lidt senere i oplægget, så skal jeg nok komme ind på det. Ja. Hej. Øhm. Men nu går jeg lige ned i det her tekniske lineup først. Øhm, typisk, eller ja. Der har selvfølgelig købt et, et domænenavn og webhotel. Øhm, og her har jeg fundet frem til, at i forhold til den type kunder, jeg har, så bruger jeg næsten altid enten MiBox eller Uno Euro, fordi jeg synes, at, ja, at de er rigtig gode. Og dem har jeg gode erfaringer med at bruge. Øhm, og så har jeg så også installeret Tema, og jeg bruger. Næsten altid det tema, der hedder Total, fra øh, en øh, udvikler, der hedder øh, VP Explorer. Øh, han laver rigtig mange gode temaer, han har også rigtig mange gratis temaer, men nu har jeg ligesom kastet min kærlighed på Toto, så det kender jeg rigtig godt, øh, og jeg ved ligesom, hvad jeg kan, kan gøre med det. Øh, og jeg vil faktisk anbefale øh, alle, der arbejder med webdesign, øh, at de ligesom sætter sig finder to eller tre temaer, øh, som de kender rigtig, rigtig godt. Fordi så skal de ikke starte forfra hver gang. Jeg kan godt, godt se, at der er en pointe i det her med at lære et nyt tema. Det har man måske lyst til, fordi det er sjovt at, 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 at bruge et nyt tema. Er det er forfriskende at prøve nogle nye ting, og man bliver også dygtigere. Men øh, i forhold til at effektivisere processen, så, øh, ja, så er jeg i hvert fald rigtig glad for, at jeg har sat mig ind i Total og kender det så godt. Øh. Så hvad hedder det, så skal jeg jo have oprettet et øh, child theme, øhm, nu kan jeg lige prøve at logge på her øh, Et af de redskaber jeg også benytter mig rigtig meget af, det er Koda, som er et super godt program, som er en, øh, en FTP klient og en editor i det Kåre, min kære kollega som så venligst har gjort mig opmærksom på, da jeg startede i sin tid at hvad hedder det at det måske ikke var det smarteste i verden at sidde og hvad hedder det, redigere i PHP-filerne og styleshitte direkte via WordPress-editoren at det kunne man nok godt sådan løbe lidt ind i nogle problemer ved at gøre så han anbefalede mig så at investere i det her cola og det er noget af det, der har været med til at effektivisere min proces allermest Ja, nu kan vi lige prøve at vælge øhm, Det her Jeg har oprettet mit eget sådan lille staging øh, Hvis man kan kalde det øh, miljø øh, Hvor jeg ligesom bygger mine sider øh, Inden øh, Indtil de er færdige Og så bliver de så ført over på den øh, rigtige server efterfølgende Men, men det er sådan ligesom gør Nu kan vi lige se her øh, Ja, øh, nu sidder jeg og arbejder på, på to sider her lige nu. Det er, at jeg jo, hvad hedder det, får oprettet øh, child theme til min kunde, og jeg får, hvad hedder det, oversat temaet. Det har jeg jo gjort én gang nu, så det skal jeg ikke gøre igen. Hvis, så, men hvis man sidder med et tema, som ikke er oversat til dansk, så skal man jo have det oversat. Øh, og der bruger jeg så det program, der hedder Poetit, til at gøre det, så jeg får produceret de her language filer og placeret dem i mit... Øh, mit øh, Child Themes Language Folder, øhm, og så, ja, så skal jeg jo have installeret alle mine yndlingsplugins, så jeg har sådan en helt bundle, og dem vil jeg gerne dele med jer, så jeg har lavet en ressourceguide øhm, til, til det her øh, formål, øh, og den viser jeg lidt senere. Øhm, ja, øh, og så, så har jeg ligesom fået sat, hvad hedder det, hele det tekniske line-up op, Ja, og så er der jo selvfølgelig nogle gange, hvor mine evner ud i CSS øh, og kodning øh, ikke rækker, og jeg simpelthen løber panden imod en mur, øh, og jeg sidder måske med en lille åndsvagt ting i flere timer, hvor det egentlig burde kun have taget 20 minutter maks. Og så er det jo godt, at man har nogle gode hjælpere. Øh, så jeg spørger jo tit Kåre lidt forsigtigt ind på Skype-chatten, øh, om jeg lige må have lov til at stille et lille spørgsmål. <laughs> Eller det kan også være René for René sejling. sådan... Øh, prikker lidt til dem. Øh, og jeg vil selvfølgelig gerne betale for det, hvis, øh, hvis det er noget, der ja, tager lang tid og i det hele taget. Men jeg har det også sådan lidt, jeg vil jo ikke sidde og forstyrre dem, fordi jeg ved, at de har rigtig travlt øh, med hver deres individuelle projekter. Øh, så, så jeg er sådan lidt ked af at, at forstyrre dem i deres arbejdsflow. Øh, så her øh, på det sidste, øh, er jeg begyndt at bruge noget, øh, der hedder Upwork, som øh, forbinder sådan nogle... Øh, personer som mig med freelance udviklere. Og jeg tænker, at jeg lige vil vise jer det. Jeg synes, det er et utroligt brugervenligt system. Skal se. Altså, min skærm er gået lidt i stykker, så jeg kan ikke se toppen. Jeg må lige tage det ned der et meget sådan transparent system og meget brugervenligt hvor man går ind og opretter øh, sin opgave øh, og så i løbet af skrive en lille beskrivelse og så i løbet af meget kort tid så begynder det så at tikke ind med potentielle hjælpere til den her opgave. Øh, og jeg har brugt det to gange, en gang til min Shopify øh, webshop fordi jeg havde nogle customizations i forhold til nogle, jeg havde været på kurset omkring konvertering, og så ville jeg gerne have integreret de ting, jeg havde lært der. Så jeg tog simpelthen den liste, og så skrev jeg et opslag herinde. Og så ja, var der en kvindelig udvikler, der meldte sig på banen fra Indien, som sagde, at det ville hun gerne løse. Så ja, og så gjorde hun det med mig, eller så gjorde hun det for mig. Og så den anden, anden gang, jeg har brugt den, var på en opgave for en kunde, en blog. Øhm, som, som havde noget white page Og sådan noget der skulle fungere Som jeg ikke lige kunne gennemskue Hvordan jeg skulle løse selv øhm, Og altså, Jeg vil jeg er nået til nu Hvor jeg vil meget hellere uddelegere det her End jeg selv skal sidde og bruge Altså flere timer på at finde ud af det selv øhm, Og hvad hedder det Fordi det er, det er så meget bedre At give ud øh, de her penge som, øh, som de skal have for at gøre det her arbejde end, end jeg selv er ved at blive Fuldstændig bims oven i hovedet Af ikke kunne løse det Æm, der er selvfølgelig det her med det, At man også bliver lidt stædig Altså man vil faktisk rigtig gerne vide Hvad det er der er galt Æm, Men så kan man jo så spørge dem her efterfølgende hvad, når, Hvordan var det så lige du gjorde det Æm, Og det fungerer jo simpelthen bare med Ligesom på Skype chatten At man har den her dialog kørende øh, Her Æm, Og det synes jeg fungerer rigtig godt Så det kan jeg i hvert fald øh, Anbefale Også Æm, Ja altså igen, så vil jeg bare lige knytte en kommentar til det nu, hvor vi har været herinde på Upwork, at det her med, at jeg bare er så dybt fascineret af de her muligheder, som internettet giver for ligesom at forbinde mennesker og skabe, skabe vækst, og hvad hedder det, jeg kan blive sådan helt altså blown away nærmest, når jeg tænker over, at jeg sidder lige nu for eksempel og eller, jeg sidder og arbejder med, med Arti dernede fra Indien, eller en, en udvikler fra Ukraine, og, og vi har en dialog, her, og så snakker vi måske også sådan lidt privat. Nu havde han eh, Vadim, der en bror, som, som arbejdede i København, og øh, havde, han, han boede her sammen med hans kone og, og deres to børn. Og sådan, altså, jeg synes, altså, det er så magisk, og det minder mig så meget om, hvorfor det er, at jeg arbejder øh, med, med web og med webdesign og, og WordPress også. Så det var lige noget, jeg havde brug for at sige. Øhm, øhm, ja, og det her det var, så lidt om, øhm, det var så lidt om min designproces, og det var noget omkring mit tekniske lineup. Øhm, og så vil jeg binde an til en anden, et andet emne, som jeg også synes der er rigtig vigtigt, og hvad hedder det? Det kan umiddelbart lyde lidt kedeligt. Et emne som struktur. Fordi det for mig også øh, binder videre an til, til den videre drift af sådan et øh, WordPress-site altså den går altid ud, den her, men det er, fordi, jeg har sat den til et minut, og så skal den gå for lov skærm. Øhm. <laughs> oh. Altså til at holde styr på alle mine filer og projekter, så hvad hedder det, bruger jeg Dropbox. Jeg har ikke noget liggende lokalt, eller du siger, det har jeg, men det er alt sammen synkroniseret til Dropbox. Øhm, og hvad hedder det, så deler jeg alle mine projekter ind i øh, på, på kunder på de forskellige kunder de får hver deres øh, øh, hvad hedder det mappe. Og her i der ligger så øh, alt hvad de har brug for for at kunne drifte sitet videre for dem selv. Så her er øh, deres øh, fonde, deres farver, alle deres koder. Alt deres grafik, deres logo i høj opløsning, hvis de skal bruge det til tryk osv. Og, og især det her med koder er rigtig vigtigt, i hvert fald for mig, æ, fordi når man har lavet sådan en-to flere hjemmesider, så kan det blive utrolig uoverskueligt, al den her æ, information, man har på de enkelte projekter. Og en hjemmeside står jo sjældent alene, den er jo typisk koblet op på en masse andre teknologier, som for eksempel uh, nyhedsbrev, uh, sign op af Kismet og hvad man ellers uh, har, som er ligesom er koblet uh, på wordpress setupet, uh, så man kan hurtigt få akkumuleret rigtig, rigtig mange koder. Uh, og hvad hedder det... Jeg plejede at drifte siderne selv fremadrettet, men jeg har simpelthen valgt at øh, lægge den opgave fra mig, fordi jeg faktisk endte med at blive supporter i mit eget firma, og det var ikke en rolle, jeg havde lyst til at have, fordi det er ikke det, jeg synes, der var det sjoveste i verden. Og hvad hedder det? Jeg vil jo gerne øh, lave designen, design, Øh, og så har jeg jo bare måttet erkende At jamen, så er det så øh, drift Det er så noget jeg må udlicitere Så, så det gør jeg enten, enten øh, til kore, Hvis, øh, hvis, øh, hvis det, det kommer lidt an på typen af kunden, Men så enten er det til Kåre Eller også kan det være til øh, René Seiling Som har sådan nogle service Han tilbyder sine kunder Hvor man kan altid øh, være sikker på At ens site er up to date Med den nyeste version af WordPress Og plugins er hvad hedder det up to date og så har man måske lige lov til at stille et par spørgsmål i løbet af måneden, hvis der er nogle ting, man gerne vil have lavet om småting. Og det har virkelig været så dejligt for mig at udlicitere den her opgave, så jeg ikke skal sidde med det længere, så man ikke står op hver morgen til sådan en indbakke, der er fyldt med alle mulige ting, som måske ikke tager så lang tid egentlig at løse. Det er måske noget med at ændre en overskrift, men lige pludselig så er klokken blevet tre, og så har man ikke lavet andet end det. Og i øvrigt, så prøver jeg også øh, at have tænkt videre i forhold til det her med at effektivisere min proces. Øh, der er jo altid noget undervisning efterfølgende, når man overdrager sådan en site. Øh, fordi kunden vil jo så gerne selv kunne lægge et blogindlæg på, eller lige ændre nogle små ting. Øh, og der har jeg så også gået i gang med nu at begynde simpelthen at lave videotutorials, fordi jeg bruger Total Theme så meget, så er det jo det samme setup for stort set alle mine kunder. Så jeg vil godt kunne lave nogle generiske videoer, øh, som jeg kommer til at lægge på en del af mit site, hvor der er en adgangskode på, som mine kunder så får adgang til. Og så kan de sådan selv se dem der, øh, når sitet er overdrevet, og så, og så gør det ja, i øh, ro og mag. Og så slipper jeg også for at tage ud til kunden og skulle bruge en hel eftermiddag på at sidde og undervise. Øhm, ja. Men alt det her, det har ligesom været en, en snak, som har ligesom ført op til det, der er oplæggets egentlige hovedformål. Og det er jo ligesom at dele ud af de ting helt konkret, der virker for mig. Nogle af de her værktøjer og ressourcer, jeg benytter mig af. Altså jeg har allerede kommet en del ind på det i det tekniske line men jeg tænker, at jeg vil lige dykke lidt mere ned i det i forhold til den kreative proces. Altså alle de her ting, det er jo ligesom det, der udgør fundamentet i mit arbejde. Og i princippet, så kan I jo gå hjem og installere alle de her ting og downloade alle de her ressourcer, og så fuldstændig kopiere min proces, hvis det er det, I har lyst til. Og jeg synes jo bare, det er fantastisk at dele ud. Og jeg håber meget, at I får noget mere herfra, som I kan bruge, og som kan gøre jeres arbejde lettere. Um, jeg fik den her idé i går, at jeg vil lave, lave sådan en ressourceguide, hvor jeg ligesom uh, samler det hele. Uh, og den har jeg lagt inde på min, uh, på min hjemmeside. Jeg skal nok sende et link ud til den. Nu har jeg bare lige, uh, hvad hedder det, kastet det hele ind um, og... Uh, når jeg lige får tid i min kalender, så vil jeg skrive en, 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 en beskrivelse nedenunder hver af de her link, som beskriver, hvad det er, og hvad de gør, osv. Men jeg har ligesom bare tømt hjernen for, for alt, hvad jeg kan komme tanker om, som jeg benytter mig af, når jeg designer og bygger hjemmesider i WordPress. Og jeg vil kun lige, hvad hedder det, gennemgå nogle enkelte af dem, fordi ellers kan det her opleve blive utrolig langt, fordi der er rigtig mange forskellige ting der er de her temaer, som jeg anbefaler, og hvad hedder det, de webhoteller, jeg godt kan lide at bruge, fordi de passer godt til den type kunder, jeg har. Så er der alle de plugins, som jeg bruger rigtig, rigtig tit, stort set hver gang, i hvert fald, i hvert fald 10 af dem, der er på den her liste. Links til forskellige steder, man kan finde fonde på nettet, billedmateriale, farver, grafik, efteruddannelse og andre værktøjer og inspiration i det hele taget. Jeg vil lige øh, gennemgå dem, jeg, øh, jeg synes, der er de vigtigste, og det er især i henhold til designprocessen. Øh, jeg er rigtig, rigtig glad for Pinterest. Øh, det ved jeg ikke, om der er nogen af jer, der kender, men det er ligesom det her, hvad hedder det øh, kæmpe store opslagstavle med vildt meget smuk grafik. Øh, så når nu jeg sidder og kigger ind i den der blanke skærm, øh, når jeg lige er gået i gang, så er det første sted, jeg går hen, altid Pinterest. Um, og jeg havde dedikeret nogle boards derinde til uh, webdesign og grafik um, så typisk vil jeg gå her ind og kigge på mit Jeg skal lige lukke på en gang jeg kan ikke huske om lidt. Ja, så vil jeg typisk logge ind, og så gå her hen på mit board, min opslagstavle, som jeg har dedikeret til webdesign og layout, og så simpelthen bare bladre igennem. Og hvad hedder det, når mit øje falder på et eller andet, jeg synes, der er løst på en smart øh, og visuelt interessant måde, så vil jeg typisk tage et screenshot af det, øh, hvor jeg tænker, at her, den her måde at løse... Den, den her funktion på øh, Visuelt det vil passe meget godt ind til den type kunde Jeg har her for eksempel det, det er meget sjovt at bruge de her øh, Hvad hedder det Er det seks stjerner Fem stjerner øh, det, det, er en, det er en sjov måde at, at vise noget visuelt på øh, Og præsentere det her indhold på så, så vil jeg lige tage et screenshot af det Og så bliver det gemt på min desktop Og så putter jeg det over i en mappe øh, som, er, som hører til det pågældende projekt og så, så klokker jeg efter hånden, som jeg bevæger mig ned igennem det her. Her kigger jeg ikke nødvendigvis, altså selvfølgelig kigger jeg på det visuelle, hvis jeg synes, der er et eller andet, der kater rigtig godt til formålet. Men det er lige så meget sådan uh, små detaljer, altså som jeg synes, der er vigtigt lige at have en mente. Uh, fordi det kunne være fedt at bruge det uh, på det pågivende projekt, jeg arbejder på. For eksempel sådan noget med at have et, et baggrundsbillede herinde under den her boks. Um og så, ja, så benytter jeg jo mig også rigtig meget af, hvad hedder det, af skrifttyper, fordi jeg synes, det kan næsten bære et helt design i sig selv. For eksempel hvis man ikke har ressourcer til at få en professionel fotograf ud og tage billeder, eller få koblet en dygtig illustrator på, så kan man komme rigtig, rigtig langt ved bare at bruge nogle skrifttyper på en, på en interessant måde. Og her bruger jeg de tre ressourcer, jeg har... En, jeg bruger meget, som hedder Dafont, som har alle mulige forskellige typer af, af, af fonde. Det er sådan lidt varierende kvaliteter. Man skal bladre ret meget for at, at, at finde frem til nogen, som, som er sådan lige spot on. Men de er gratis, og det er en rigtig god ressource. Um, så er der også det, der hedder Fondsquirrel, uh, som har nogle rigtig lækre fonde. Uh, alle, mulige, alle mulige forskellige slags, som man kan sådan, uh, filtrere på forskellige udtryk også her. Um, og de har også en, uh, sådan en generator, som kan spytte webfondene ud til dig, så du får dem i sådan en bundle, uh, som du så kan smække op på din, hvad hedder det, uh, fondmappe op på din server. Um, den er jeg også rigtig glad for. Og så er der selvfølgelig MyFunds, som har vildt mange smukke fonde, og de, de koster så også. Øh, dem har jeg brugt rigtig, rigtig meget. Øh, og de har en, en rigtig fed feature, som hedder What the Fund, hvor man kan simpelthen spørge en ekspert, hvis man ligesom suser rundt på nettet og falder over en eller anden rigtig smuk skrifttype, og man tænker, hvad er det for en skrifttype? Så vil jeg typisk tage et screenshot igen, og så simpelthen uploade det her. Nu har jeg ikke lige et liggende, men, og så vil man så sige fortsæt, og så typisk inden der er gået særlig lang tid, har der været en ekspert på banen, der siger, jamen det der, det er Bodoni 12 eller et eller andet, og så er man ligesom videre derfra, så det har jeg også brugt meget. Så bruger jeg hvis jeg ikke selv har tid til at sidde og tegne akvareller i hånden, eller øh, der ikke er budget til at have en illustrator på, øh, så bruger jeg Creative Market meget. De har sådan nogle øh, bundles, øh, hvor de sælger alle mulige typer af grafik. Øh, rigtig, rigtig kvali fin kvalitet. Og øh, de sælger både øh, WordPress-temaer, de sælger også skrifttyper, øh, de sælger øh, ja, for eksempel sådan nogle sign-up nyhedsbrevsformer, og sådan. Man kan finde alt muligt øh, grafik her. Øh, og øh, der er jo selvfølgelig en chance, at man løber i kraft af, at det ikke er pers så personligt heller. Det er jo ikke, lavet, det er jo ikke sådan noget bespoke-grafik, der er lavet helt specifikt til det her pågældende projekt. Så der er jo en, en sandsynlighed for, at der er en anden blogger eller en anden hjemmeside, der benytter sig af det samme grafik. Men jeg tænker alligevel, at sandsynligheden for, at der er nogen, der opdager det nok er rimelig lille, også i kraft af, at man jo bruger grafikken på forskellige måder. Så det er også en rigtig god ressource. Øhm, ja, og så er det jo det her med, at øh, det er jo også altid godt at opdatere sine kompetencer. Øh, og der, altså jeg ville ønske, at jeg havde mere tid øh, til det, men, men jeg, jeg er altså rigtig glad for linda.com øh, til efteruddannelse. Øh, fordi det betyder, at jeg netop selv, kan, altså jeg kan sidde hjemme hos mig selv og så opdatere mine skills inden for, ja alverdens ting, der kommer jo hele tiden. Øh, Øh, nye ting øh, Altså det her er jo en branche som udvikler sig Enormt hurtigt inden på teknologiområdet øh, Også inden for Photoshop Og Illustrator som jeg bruger Så, så jeg tror jeg giver omkring 300 kroner For et abonnement her Så får jeg en adgang til en verden af viden Så jeg synes faktisk det er en forholdsvis lille udskrivning I, udskrivning i forhold til hvor meget man egentlig får men man kan også vælge bare at købe et kursus Og så tror jeg at det ligger på omkring 150 kroner Eller sådan et eller andet Men det vil jeg i hvert fald også lige, lige give videre uh, Her um Ja, og så, så synes jeg også bare, at det er vigtigt, at, øh, at man giver sig selv lov til at, at, at få nogle professionelle redskaber. Altså det her med at have en ordentlig maskine. Og, altså Nu kører jeg den her cloud-løsning på øh, Adobe Sweden, øh, og det, der giver jeg 450 kroner om for at få adgang til alle de programmer. Øh, og, og ja, og Linda og så videre, fordi at når man arbejder professionelt, med, med det her med at bygge og designe hjemmesider, så er det jo også vigtigt, at man har nogle professionelle programmer og, hvad hedder det, nogle, nogle ordentlige redskaber og værktøjer. Så jeg synes, det er vigtigt, at man giver sig selv lov til at få de her ting og, og investere i sig selv. Øhm, det bliver resultatet jo også kun bedre af, og man føler sig jo også selv mere som en, en professionel, når det er sådan, øh, at man, man sidder med de rigtige programmer og ikke med en eller anden øh, hacket version. Ja... Øhm. Det tror jeg sådan var ordene fra mig i dag. Jeg har i hvert fald forsøgt at dele ud af alt, hvad jeg overhovedet kunne komme i tanke om, der kunne være relevant for andre, der sidder og arbejder med WordPress og designer hjemmesider i WordPress. Og som sagt, så vil jeg meget gerne have jeres feedback, hvis der er noget, I har set, som I tænker, at det er lidt uhensigtsmæssigt, at hun gør det på den måde, eller det kunne være smartere, eller har du overvejet, fordi jeg er jo kun interesseret i at effektivisere min proces, så jeg kan blive bedre. Og øh, ja, så vil jeg vil bare gerne sige tusind tak for, at jeg må have lov til at komme her i dag og, og holde det her oplæg. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Så tak for det.